Hallo? Det er Oscar. Hey Oscar, du er officielt med i Splay. Hvad? Du er med i Splay. Oh, yes! Hallo? Er du der? Oscar? Hey alle sammen derude, I sidder sikkert stadigvæk og tænker, hvad fanden skete der lige der? Jeg er blevet en del af et dansk YouTube-netværk, der hedder Splay. Kort sagt er Splay et netværk, hvor en masse YouTubere er samlet et sted. Og hvis du har lyst til at se lidt mere om det, så synes jeg, at du skal gå ind og klikke her på skærmen nu. Og så kommer du ind til den officielle launch trailer til Splay. Så og husk for guds skyld at gå ind og subscribe på Splays YouTube-kanal, da der kommer en masse fede videoer i fremtiden. Så det var Oscar herfra, og ja, vi ses i den næste video.